Her finder du en vaskemaskine, som har alle de programmer, du får brug for, for at kunne vaske alt slags tøj. Og det er vel netop lige det, en vaskemaskine skal kunne. Selvom den har mange funktioner, så er den rigtig nem at bruge, og mange af programmerne kan du betjene ved at dreje på knappen, og i displayet ser du alle oplysninger, der er nødvendige. Teknologien i maskinen er optimeret, så du får en maskine, som vasker effektivt og skånsomt. For eksempel så har den 6 Motion Direct Drive, som er de 6 forskellige vaskebevægelser. Trumlens bevægelser har nemlig stor betydning for, hvilket materialer, der kan holde til maskinvask. En rigtig god funktion ved modellen her er, at du kan pause programmet og åbne lågen, hvis du opdager, at du mangler at lægge noget i den. Bagefter kan du bare genaktivere programmet, og så køre maskinen videre. Du kan hente LG's app og forbinde den til din telefon. Derinde finder du både en smart diagnosis, som kan fortælle dig, hvordan du løser et problem, hvis du har problemer med maskinen, og du kan downloade ekstra programmer. Blandt de programmer, du kan finde på maskinen, er Turbo Wash, og det er et ekstra hurtigt vaskeprogram, som kun tager under en time, uden at det påvirker resultatet. Den har endda også et pletfjerningsprogram, og her angriber maskinen ved en intelligent teknologi, pletten. Du kan også finde programmer, som fjerner mere genstridige pletter, som f.eks. blod, rødvin, olie eller lignende. Et andet program er Speed 14. Her kan du vaske op til 2 kilo tøj på under 15 minutter. Så hvis du lige skal have vasket en lille mængde tøj, som kun er lidt snavset eller bare trænger til en genopfriskning, så er det her programmet. Som du kan høre, er der en masse forskellige programmer, og der er altså noget til enhver situation. En anden god detalje er, at den ekstremt gode energiklasse i den er nemlig mærket med A++++. Hvis du har små børn i hjemmet, så er sikkerheden selvfølgelig også vigtig. Modellen her har børnesikring, så børn ikke ved et uheld kan få ændret ved indstillingerne eller åbne lågen, mens den er i brug. Vi sidder klar ved telefonen for at hjælpe dig, hvis du er i tvivl om noget.